Kæft, du er flot. Åh, tak, kønne. Ja, det var også lidt. Du ser heller ikke helt dum ud. Nej, tak. Det er så flot outfit, det der. Jeg ved ikke, hvad der skal forestille, men det er kæft, det er flot. Jeg er da sådan en... jeg er en vinter... Bjørn. Vel nice. Yes. Jeg er allerede inde, når jeg står på en bjørn med en hat på. Ja, men det gør faktisk ikke noget at være flow, fordi det kan pigerne godt lide. Mm-hmm. Altså, Fortnite sexual continues. Continues. Du kan lave sådan en, undervisningsguide sådan i seksualundervisning. Altså, lav til et Fortnite map også. Nej, okay. Det er måske mærkeligt. Og bygger en kæmpe ind i, så skal du til at forklare det. You enter the cave. Ja, yep. Åh, ja. Og så har man klaret mappet, så kommer der fyrværkeri ud, og ej, ja. Kønne, er du klar til den ultimative Fortnite Death Run test? Ja! Der. Det var godt, yes. Fordi i dag, der skal vi simpelthen ind i den her ultimative test, for at teste vores skills i en death run. Ja, det bliver godt. Så vi kan starte, og så tror jeg bare, vi skal hoppe ind, og den her gang, ikke også? Vi gør det ikke, altså, vi skal ikke være mod hinanden. Nej. Prøv, vi skal bare gennemføre det her lort, okay? Okay, skide godt. Der er forskellige kategorier, kan jeg se. Hvad vil du starte med? Det ved jeg ikke. Jeg synes, du skal bestemme. Altså, vi skal vælge igennem dem alle sammen. Skal vi bare tage dem fra sådan en ende af, så starte herover og så gå... Jeg vil faktisk gerne... Eller hvad vil du? Ja, jeg vil gerne starte med Impulse. Vil du have den på default eller på hard? Skal vi starte med noget default? Ja, det kan vi også prøve at se, hvor svært. Vi starter med noget default. Og så kan vi se. Jeg er jo lidt af default. Okay, det går godt. Nu skover du mig ned. Jeg stiller mig her. Præcis. Kom så, kom op med dig. Ja, på vej. Godt hoved, okay. Nu skubber du mig ud, gør du ikke? Vi skal have to. Okay, jeg er ikke ud. Ja, jeg har også to. Jeg tror bare, du skal... Tror jeg. Ja, jeg tror, du skal igennem først. Okay. Sådan der, jeg gjorde det. Kom, Kønne, kom. Ja. Shit. Det fungerer. Ja, det er godt, det der. Det er godt. Sådan, den går gået, mand. Det er nice. Nu skal vi ramme en dør. Nu er det bare dig først. Okay. You go, girl. You go. First try! Nej, overhovedet ikke. Nej, det var for højt. First try! Jeg gjorde det samme som dig. Skide godt. Ej, det er, altså, nu skal man være rigtig præcis lige pludselig. Jamen, det er jo det. Jeet. Ej. Så står jeg her og venter. Sådan der, jeg gjorde det. Vel nice. Wow. Hvad skal vi her? Det ligner, at vi skal derover først, og så ved jeg ikke, vi skal bagefter. Ned under måske? Ned? Du prøver først. Så ser vi. Og vi skal herover. Nå, dernede, okay. Og så er der en bounce pad herover. Okay, nice. Ja, så... Når har du taget bounce pad? Jeg har bounce pad. Så vi skal klare den både på default og hard. For vi skulle have 12, skulle vi ikke? Jo. Og der var 6 kategorier. Okay. Og så skal vi videre op. Men... Nå, så kommer vi også, når vi kommer helt derop, så har vi vundet mappet. Ja, præcis. Åh, det er fantastisk. Men okay. skal vi så gøre det, at vi tager den på hard nu, eller skal vi igen dem alle sammen på default, og så tager dem alle sammen på hard? Ej, jeg synes nu vi er godt i gang med, okay. Med impulses. Okay, så gør vi det. Det kan godt være, at vi kan ændre det lidt sådan en gang imellem. Okay. Nu er den dobbelt op. Oh. Nå, man skal... Okay. Okay, det er ikke så svært. Okay, og man skal gøre tre gange. Okay, det ved jeg, man kan finde ud af. Ja, du skal... Jo. Eat. Okay, sådan der. Easy. Okay. Nemt. Oh, nej. Oh, no. Ej. Man skal have tre impulses. Okay. Jeg tror, du skal bruge to. Men skal man bruge to der? Ja, jeg tror, man skal bruge en, når man godt kommer over. Nej. Jeg har over med en. Kom du derover? Yes. Du klarede den faktisk. Men ja, men der er et hop mere her også. Aha, kommer jeg aldrig igen. Nej, jeg faldt ned. Jeg nok ikke kaste input, jeg faldt bare ned. Nej. Og det er it. What? Okay. Andet hop er til gengæld ret nemt. Hvorfor? Jeg kan altså ikke få noget fart på.
Det er uheldigt. Nu falder jeg ikke lige ned den her gang. Håber ikke. Okay, jeg er ved næste level. Men jeg kan ikke få nok fart på, mate. Så skal jeg bare gøre det på min egen måde. Det, jeg kan også bare fortsætte, hvis det er, for der er bare en, jeg skal... Nej, vi skal have en begge to igen. Hvis vi respawner, ja. Så... Ja. Okay, jeg venter på dig her. Yes! Vel nice, han. Jeg lavede en pil til dig. Jeg gjorde det, min ven. Veldig nice. Tak. Åh, hvor er det nice. Det føles godt. Ja. Det føles faktisk rigtig godt. Kan man så ikke ryge... Skal man over på den der røde ind, eller kan man ryge direkte? Jeg prøver lige noget. Ja, for der er sådan en rød ind, sådan en rød platform der, men der... Man kan vel ryge direkte over på den der. Kan du se min marker egentlig, når jeg ser den marker? Man kan bare gøre sådan her. Jamen det er det, jeg tænker. Om man ikke bare... Om man dør ved loftet, eller hvad? Nej, jo, den death barrier. Okay, man skal over på den der. Okay, så... Man skal over på den der. Okay. Og lidt langt an, faktisk. Det ser meget godt. Ja, det ser jeg nemlig. Om din næse, kønne. Om din næse. Wow. Her mobber du bare. Ja. Yeah. Mobbe. Er det ikke lige så langt, den her? Nej, jeg ramte på den, så glæder jeg ned. Jeg kan ikke stå på de der pølser. Hvad fanden det er? Jeg er bare ikke så god til det der. Jeg har ikke meget plads at være, når man er på den der. Se den. Hvad? Kan du se min marker? Din marker? Jeg satte en marker lige her. Den kan du se. Nå, nej. Okay. Nej, det kan jeg ikke se. Men jeg kaster den sådan, at... Jeg kaster den lige der omkring. Og så løber jeg videre, okay. Og så når jeg er ude over kanten stort set, så hopper jeg. Det synes jeg også, jeg gør. Nååååå! No! Åh, jeg røg langt der! Ja, det gjorde du med. Det er sådan noget med, man skal... What? Ja, ramme den præcis, så får man mere fart på. Nej! Jeg gik ned ad den igen. Så... Okay, jeg er over på nummer 2 plade her. Okay, de næste hop, de er til gengæld ikke så svært. Det er kun at komme derover, og så komme væk fra den igen. Ja, okay. To næste er nemme. Jeg har bounceren, men jeg venter på dig. Ja. Yeah. Jeg smider den, så kan... Nej, det kan jeg ikke. Okay. Kan jeg ikke smide den? Nå, okay. Okay, bounceren. Bouncer er væk. Jeg tror, vi er udlagt med udfordringer. Jeg rører alt for langt. Jeg rører over i hjørnet. Okay, det jeg tror, der sker, det er, at når man... tager bouncer'en, og hvis man går på et checkpoint igen, så forsvinder den. Okay. Klar, så jeg... du tager default, så tager jeg hard. Okay, så kommer du bare derover. Mens jeg prøver at klare hard, så kan du prøve at klare... Okay. Yes. Jeg har klaret default first try. Vi er Gucci. What? Nice. Hej. Okay, det bliver godt det her. Hvad, hvorfor rød den? Jeg var lige kommet op. Hvorfor kan man ikke? Hallo. Ja, den er god. Ja, du sådan brugte, du, det her. Du brugte 4, gør du ikke? Ja. Nej! Okay, jamen jeg kommer lige så stille. Ja, det er godt. Okay. Jeg må i princippet også godt snyde, for jeg har klaret den en gang. Men det gør jeg ikke. Vi er Gucci. Jeg har klaret det hele. Alt sammen? Yeesh, skide godt. Okay, yeesh. Ja, det er faktisk fint. Jamen, hvordan kan du komme tilbage? Jeg er der. Jeg er tilbage. Hvordan det? Jeg gik bare den anden vej. Nå ja, okay. Okay, jeg kommer. Okay. Bare en af os klarer det. Jeg er faktisk heldig, at du ikke klarer det næste level, så. Jeg går lige op og sætter bouncer'en her. Vil du? Okay, så sætter du bouncer'en. Du sætter bouncer'en. Tak. Okay. Så ligesom dig, der klarede den. Sådan der. Så er det trap baits. Ja, det er faktisk ret godt til. Nå, du går først. Oh fuck! Blokker du? Ej. Hold nu, så du blokerer igen. Tak. Vi tager den lige sammen her, skide godt. Ja, men du kan bare vente. Ja. Eller jeg kan bare vente. Ja, men det er det, du rigtig gjorde, kan man sige. Nej. Men jeg er noget heldigvis at... Jeg håber lidt at ødelægge det. Jeg kan godt se det. Nej! Kom med eldansen. Kom med. Hvor er den henne? Den er her. Et eller andet sted. Jeg har den ikke lige sådan favorittet. Ja, den kan jeg ikke finde. Så. Nej! Hvad? Der var en af trapsene, som ikke gik af. Ej, vil du snyde. Det er fordi dem i gulvet, der skal man længere ind over trappen, end man skal i loftet. Nu er den der. Deja vu. Det her B4. Jeg tror, du bliver copyrightet med den sang der. Det er næsten den originale. Ja. Ja. Var det min sang, du sang der? Du får copyright strike. Det gør du altså.
Nej, jeg hopper ikke langt nok, gør jeg? Jo. Hvad? Sneaky, sneaky. Haps. Pondok samlede en bouncer op. Det er løgn. Forsvandt den? Nej. Jeg så, der var en til. Wait, what? Altså, du... Jeg er helt ved den anden. Der var en til. Nå, det er jo fordi, det er den i hard, tror jeg. Den er bare længere nede. Jeg tror... Nå, okay, jeg tror måske... Hvis ikke vi kan klare hard, så tror jeg, der er en måde, hvorpå at vi kan snyde. Okay. Jeg er ret sikker på, at man kunne få den. Jeg kan godt lide, vi har klaret 3 level, så du snakker allerede om at snyde. Story of my life. Og nu bliver det svært for nok. Mhm. Det var den første. Tjing! Okay, this is kind of hard, tror jeg. Nej, det er nemmere. Siger jeg first try den, men udover det, så... det bliver sværere. Shit. Ja, yeah, ej, hvorfor gør den det der hver gang? Lige sige, der er respawn. Ja, det er det også. Ja, jeg døde også. Nej. Nej. Først tryede den anden der, så er jeg bare gået ned ad bakken sådan. Velkommen til mit niveau. Neden for bakken. Ej, hvor er det åndssvagt. Jeg går bare direkte ind. Jeg gør det igen. Det kan du. Okay, det tager vi lige. Stille og roligt. Prøv at se her. Okay, vi det er sådan her, man gør, kønne. Ja, vi brusher alt for meget. Ja. Der. Bare vent. Kom der. Ja, tak. Ja. Okay, den bruger roser. Nej. Så går du mig ind. Nej, for satan, mand. I've been in this place before. Da-da-da-da-da. Nej, jeg går for... Klarer du den? Nej. Bro, den fortsætter sin løgning! Hvad mener du? Jeg dør den først. Jeg går altid for langt lige under den første trap. Det er klart fint. Ja, ja, det er præcis. Hvad skal man så høre? Oh, wait! What? Det er langt, som man siger. Jo. Yep. Nej, jeg var ved den der sidste flok. Yeet! Klarer du den? Yes, der er mere. Ja, bare... Ja. Nu kommer jeg, er du klar? Okay, ja. Okay. Jeg prikker mig selv i øjet, hvis jeg havde tredje øje i panden, altså. Nu bare på tagen de to, du allerede har. Det ville jo være åndssvagt. Ja, det er faktisk rigtigt. Hvis man nu havde tre øjne, og man så prikkede i den ene, så ville det jo lige så åndssvagt. Ja. Mener du, hvordan kan de alle sammen gå af på alle sammen på en tid på en gang? Hvad fanden er det? Ja, det var en god sætning faktisk. Ja. Jeg kommer måske lige til at klare den næste også. Men så venter jeg også på dig. Jeg kan stadig se dig, når du klarer det her lille. En absolut champ. Hvad fanden er det? Satan. Ej, det er selvfølgelig også veldig. Det var meget tæt på, at jeg kunne høre trapsene. Hvorfor er det, jeg ikke kan klare det her? Altså, det virker nemt, men alligevel er det svært. Jeg forstår det ikke. Ej, det er jo hard, kan man sige. Blip, blop, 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 blop. Ja? Jeg skal lade være med at sige, at den er der, fordi at nu er den der ikke. Hvem der? Hvad har du? Hugo, hvem? Hugo, død mand! Ja, okay. Startede lidt bedre end den sluttede, tænker jeg. Ja, okay, jeg prøvede lige det næste level også igen. Det virker endnu sværere. Ja, du skal... Du,
Okay, jeg nu. Nej, jeg vil lige klare den næste også. Jeg er ved bounceren. Yes! Veldig nice. Det næste level, det er nemt. Det sidste, det er svært. For satan i... Hvis jeg dør en gang til, så putter jeg min finger op i anus. Så vi går ud fra dit ekstra øje til anus. Ah! Skide godt. Oh my god, jeg gør jo det samme hver gang, og så alligevel så dør jeg på dem. Hvordan klarer du den her så hurtigt? Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke lige skære min trøje af. Now it's getting hot. Godt. Hallo? Hallo? Oh, okay. I did it! Piss lort! Fuck! I did it! Så hopper jeg ikke langt nok. Ej, det er også træls. At du ikke lige har de rigtige sko på der. Men altså. Jeg kan det. Fondok, jeg har fundet den perfekte emote til din rejse. Yes. Jeg gjorde det. Jeg pressede F1. Like den her video, hvis du vil gøre noget godt for de gamle Fondok. Hvis du er bedre end Fondok til derfor. Ja, og så bliver jeg med at like'et godt nok meget. Masser af likes. Må jeg da være bedre til. Nej, det var dårligt! Det var ikke min dag i dag. Jeg døde også. Det var fordi, jeg ville have lidt sammen med grine. Jeg synes, det her er svært, og det her er den nemme. Ja, jeg fik den! Jeg fik bouncer. Nice. Nå, var det allerede? Okay, veldig nice. Ja, vi gjorde det. Veldig nice. Oh shit, okay. Der er ikke meget plads at stå på. Jeg klarer den faktisk. Okay, jeg har bare lige taget den i B-hop her. Nej, okay. Hvad er det, du har gang i? Hup. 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 Ja, hen! Ej, men det er noget lort, pis! Nå, det er sgu derhen. Jeg klarer den. Jeg ved ikke, hvor vi skulle hen. Hej. Du skal altid... Hup! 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 Åh, shit! Nej! Nej! Hvad skal man ind? Nå, der, okay. Ja, det skal jeg. Hvor skal jeg hen? Hvad gør du mig? Ja, bro! Veldig nice! Det er så god! Okay, hvorfor er der traps hernede? Er det ikke helt ligegyldigt, hvis man bare ikke lander dernede? Hard. Ej, men vi spiller også hard lige nu, så det er okay, så må det godt. Åh ja. Ja, det er rigtigt. Det er ikke det eneste, der er hårdt lige nu. Men hvad? Nej, jeg kan ikke op. Men du lige smidt den trøje der for nok. Også som jeg kan se dig, så kan jeg bare... Nej. Ja, yeah. Ja. Ja, du skal løbe op. Ja, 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 ja. Ja, lige præcis. Ej, okay, det sidste hop, det er svært. Der skal du være meget præcis. Jeg gjorde det, mate! Jeg gjorde det! Oh, shit! Okay, så får du til at vente lidt på mig. Det bliver rigtig godt. Kunne, kunne, you gotta believe! Du kyssede nærmest væggen, kan jeg se. Nej, jeg glæder mig ikke. Du ramte væggen, da du løb op, gør du ikke? Nej, det må du ikke. For så mister du fart. Du må ikke ramme væggen. Ja, det synes jeg nemlig også. Men er det nej, ikke du op. No. You can do it, you can do it. Nej! Nej. Så. Nej. Tror jeg ikke. Jo, det var han! Jo, han gjorde det! Man skal bare lade være med at tro på sig selv, så virker det. Ja. Yeah. GG, you finished the defaults level. Nå, okay, vi... Nå! No.
Okay, vi har taget den på en anden måde. Okay. Okay, jamen det er fint. Ja, det er fint. Faktisk fint nok. Ja. Fordi jeg kan bedre lide vores måde. Ja. Speed og ice, det er som regel ret dårligt til, så det kan godt være, det bliver lidt svært der. Jeg er god til, jeg plejer at være god til speed. Okay. Men jeg ved ikke lige. Okay, første level, det var nemt nok. Så kan de ikke dræbe mig. Ja, okay, det var faktisk ret nemt. Det var nemt. Det var nemt. Ja. Absen. Den, oh, der er rum. Jamen det er jo der, det er hard level man kommer ud der. Jamen vi skulle have snydt med. Nej, det skal vi ikke, Jeg ser en mulighed for at snyde, og så tager jeg den altså. Åh, ja. Jeg kunne vælge to steder. Jeg hop midt i dem begge to. Og man skal forstå, oh, please have nok speed. Jeg tror, nej, men okay, jeg stoppede der på den anden ende, fordi jeg tænkte, så stod vi ville stå og vente. Men man skal gå over trapsene. Okay. Klarer du det? What? Der er to vej. Nej! Åh, det trold det der. Du tog blinkyden, eller hvad? Jo. Åh, oh, shit, der er flere. Okay, der er flere trollvej. Okay, det er forvirrende der. Åh, oh, nej, jeg er det maze? Jeg er good. Jeg har klaret det. Jeg er ved bouncen. Åh, giv dig en vej deroppe, mand. Ej, altså. Okay, vi siger, den er klar, den først skal gå derop. Okay, lad os sige det sådan. Men så, mens den anden klarer det, så kan man bare lige gå derop og bruge tiden på det. Jeg er faktisk spændt på det der miscellaneous, ved jeg, noget. Ja. Yeah. Hey! Der er fandme fart på det her, hva'? Åh, det klarer jeg ikke særlig godt. Det er jeg glemt at hoppe. Så det er en god start. Sådan der. Wow! Nej! Der var en kat. Hey! Whee! Jeg tror ikke, du har nok fart på nu. Nej. Hop. Okay, det var nemt. Så tager jeg hard imens. Okay. Ej, det er løgn. Ej, det er løgn. Hvad så? Er det svært, eller er du bare dårlig? Hvad skal man? Oh, shit. Ja. Okay. Du kører bare. Åh, det klarer du godt. Det er... Ah, bop! Wow! Jeg venter bare her, til du kommer. Wow! Ej, du... Så skal jeg bare i gang igen, okay? Ja, kan lade. Så skal jeg lige... Hvorfor er den der... Isen et bokker virkelig meget. Ja. Ja, godt lade. Very nice. Is, lad være med bok. Nej, jeg følte så. Åh, oh, nej. Okay, så nu enten kommer jeg igennem os, eller enten kommer vi begge to igennem, og så kommer du igen. Ja. Det er ret godt gået, hvis jeg ikke kommer igennem den her. Ja, det synes jeg. Åh, hvor er det genialt. Oh my god. Det ser da smukt ud. Nej, så er ikke nok fart på. Wow! Nej! Åh, jeg var så tæt på! Jeg var en trap fra. Hvad har du set det? Man skal bukke sig. Nej, så skal man hoppe lige efter. Jeg har svært ved døren. Jeg klarer den. Nice. Åh, nej. Okay, jeg går lige stille i gang. Nej, nej. Jeg går lige stille i gang med den næste. Skal man ikke? Man skal undvise en masse ting, mens man er på is. Oh no. Ja, okay, det er ikke så svært alligevel. Det måske, nej. Men rammer jeg den der? Det håber jeg kan gøre. Nej. Åh, oh, shit. Nej, nah, man kan hoppe selvfølgelig. Hvad laver jeg? Jeg kan bare hoppe. Det her, det er det, man kalder for... Så det her, det er det, jeg siger. Det her. Det er det, man kalder for en ekstremsport. Yeet. Men hvad sker der derovre? Men hvad gjorde du? Jeg hoppede. Jeg hoppede, for jeg kunne ikke ramme igen. Så jeg hoppede sådan... Nej, der var en op i mit hoved! Jeg hoppede! Nu skal man op. Nej. Og du var så sygt tæt på, men jeg lige klarer den der. Kan none of his... Kan none of which... Hvad sker der? Åh, der er en hjælpæg! Ah. Oh. Og det er, hvis man gik ind i kanonen med balloner på.
Okay, men hvorfor troede jeg, at det ville blive svært? Jeg har ikke fundet nogen bouncer. Jo, det synes jeg faktisk, du har. Det Jeg kan godt lide, at vi har brugt... Altså indtil videre, der, vi har tjekket den der med traps. Den ja, tror du brugt, den har du brugt lige så lang tid på, som resten af mappet. Jep. Og på, jeg vil sige, parkour, der brugte du også en ja, brugte jeg også lidt. Ja, der brugte jeg nok også lige lidt. Hvis de tog det sammen, det har været over halvdelen af mappet. Det er sjovt, hvis man misplaced den der, en af dem der. Jo, bare den allersidste. Fuck. Ja. Okay, hvor skal vi hen nu? Er det den allersidste, det her? Yes. Okay, det var kills. Hvor spændende, na. Og det er så miscellaneous med heart. Ja, kan du se noget her? Hvad er det først? Jeg føler, det mener, jeg skulle være spawnet eller andet her, som ikke er spawnet her. Ej, det sker ikke. Ej, det sker ikke. Ej, det sker simpelthen ikke. Jeg prøver lige at se, om der er andre, der har klaret det her map, og se, hvad der sker ved det sidste level. Jeg tror, okay, jeg har en plan. Kom, følg mig. Tag nogle balloner, ikke? Ah. Men der er en spawnpad. Nå! No. Over den der spawnpad der. Eller går de i stykker i loftet? Nej. Hvis du beholder dem. Man kan svæve over. Vi kan godt gøre det. Oh, sneaky. Next level, please. Jeg tror faktisk, det er det, man skal gøre. Det kan godt passe, ja. Og så skal man beholde... Ja, for så er der balloner her. Ja, det er godt for nok. Det er smart ting. Yeah. Big brain. Wow! Hvad så? Der var traps. Nå, okay. Sådan der. Så er vi der, du. Jeg har stadigvæk to balloner. Jeg har også to balloner. Gud, jeg er der afsted. Okay. Nå, det gør du så. Får jeg ham loftet. Vi kan altid få den til foran. Gå lige ind i kanonen for en gang. Jeg er inde i kanonen. Nej. Prøv at tænke på, hvis du tyder mig tilbage. Spawnpad. Det kunne være lidt sjovt. Kom så, vi gør det alle sammen i kommentarfeltet. Vi siger kune. Hvor højt sigtet du. Det var for højt, okay. Nej, det var for højt. Sådan. Jeg har den. Nej! Jeg smed. Det skadede dig. Nå, du har checkpoint op. Okay, godt nok. Hvor er det godt? Det kunne være lidt sjovt. Wait. Nå, der er en usynlig maze. Altså her, der skal man helt over. Ja, helt over. Og så dør vi ikke på den her, eller hvad? Nej, det vil jeg da. Ah, okay. Ja, nice. Den sidste bouncer. Vi skal begge slutte op. Den allerste sidste. Ja, vi skal. Så det er faktisk... Jeg vidste ikke lige, hvorfor du ikke tog den. Ja, men jeg tænkte, nu så får du lov, men så... Nå ja, det er lige meget. Vi skal faktisk begge op. Jump. Nu kommer vi til at skulle hele vejen op til tops, hvor vi altså bliver kåret til de ultimative... Sæt den! Så er der bare kage og is, held for den her. Så er der kage og is! Held for det her. Det er en spisekonkurrence, Von Dog. Nom. Hvem for? Hvor er det lækkert, mand. Hvor er det lækkert. Hvad er det, jeg kisser med? Og hvad der også er lækkert? Ja, hvad? Det, som er lækkert, det er nemlig, hvis du går ind på Kønnes kanal og trykker subscribe. Og hvis du går ind på min kanal og trykker subscribe. Og husk at like den her video, det vil vi begge to i hvert fald sætte virkelig stor pris på. Men så er der gerne noget gerne at sige tusind tak, fordi du har sendt mad, må du have en. Og bund. Og bund. Jeg er bund. Hej. Nice. Ha ha ha.